Katja K. Titel: Katja Kian. Dåbsnavn: Susila Kur. Født 7. februar 1968 på Frederiksberg. Er en dansk erhvervskvinde. Blandt andet har hun været dansk undertøjsproducent med eget undertøjsmærke. Katja K. Underwear. Baseret på hendes alter ego. Katja Kian. Hun har også tidligere markeret sig som sangerinde, skuespillerinde og er kendt som Danmarks største internationale pornomodel nogensinde.